Nadiker Andersen in an back Engelsaken. Den største handel i AI-historien gik lige op i røg. Nvidia har officielt stoppet sin investering på $100 milliarder i OpenAI, og detaljerne er vanvittige. Her er de 3 ting, du skal vide lige nu. Først hvorfor. Interne kilder siger, at Nvidia-ledelsen fik kolde fødder på grund af OpenAI's mangel på disciplin. OpenAI forventes at tabe svimlende $14 milliarder i år. Nvidias CEO Jensen Huang skal angiveligt have kaldt den oprindelige aftale på $100 milliarder for ikke bindende og skærer nu beløbet ned til kun 10-tals milliarder for at beskytte sit eget firma mod OpenAI's massive pengetab. For det andet mister OpenAI sit greb. For første gang er ChatGPT's andel af webtrafikken faldet markant fra 86% til omkring 64% på blot et enkelt år. Hvorfor? På grund af Google Gemini og Anthropics Claude. Google har netop integreret Gemini i iPhone gennem et kæmpe Apple-partnerskab, og en ny konkurrent ved navn DeepSeek beviste, at man kan udvikle AI i verdensklasse for en brøkdel af, hvad OpenAI bruger. OpenAI's forspring er hurtigt ved at skrumpe ind. For det tredje er der en ny spiller i byen. Mens Nvidia trækker sig tilbage, træder Amazon angiveligt ind med et massivt tilbud på $50 milliarder. Det handler ikke kun om penge, det er en strategisk magtdemonstration. Amazon ønsker at flytte OpenAI væk fra Microsoft server og over på deres egen AWS-platform. Hvis denne aftale går igennem, kan det rykke hele magtbalancen i den igangværende AI-krig. Er OpenAI stadig kongen, eller er kronen ved at glide af? Skriv en kommentar med din mening og følg med for mere indhold.